Et af de sygeplejeforløb, som vi udfører, er terminal sygepleje. Det vil sige, at vi opretter et hjemmehospice. Vi er et supplement til det offentlige, så det vil sige, at vi kontakter eventuelt hjemmeplejen med smertebehandling, med hjælp til hjælpemidler. Det vil sige, hvis du for eksempel har brug for en kørestol, eller hvis du har brug for en hospitalseng med en trykaflastende madras, eller det kunne være nogle andre udfordringer, du har, hvor du har behov for nogle hjælpemidler. Vi kontakter også din egen læge med henblik på smerteplan, eventuelt udskrivelse af tryghedskasse, eller hospitalet, hvis det er dem, der er behandlingsansvarlige. Vi har en rigtig god kontakt til den palliative indsats, det vil sige, at vi har kontakt til det udkørende team, men også til hospice.